Er det Oscar, der ligger her? Ej, hvad var det, der sagde noget? Var det Oscar? Nej. Nå, hvem er det så, der siger noget? Lillebror. Nå, er du hernede, lillebror? Nå. Har du set Oscar, lillebror? Lillebror, har du set Oscar? Ja, far, han kan ikke finde Oscar. Prøv lige at gå her og se, om han er i skabet. Og Oscar. Ej. Hvem er det, der siger noget? Er det Oscar? Nej. Nå, det lyder lidt som Oscar. Nej. Er det ikke Oscar? Nej. Nå. Er det stadigvæk lillebror? Nå. Det lyder lidt som Oscar. Nej. Er det ikke dig? Nej. Nå. Lige prøv at se herover. Kigger vi. Der! Lige se, hvad med det? Oscar, er det ikke dig? Nej. Nå. Er det stadigvæk lillebror? Ja. Er det din lillebror, der siger noget nu? Nå. Søren, kan han være henne? Nu spørger jeg lige Eren. Hej Eren. Har du set Oscar? Nej. Nå. Hvor kan han være henne? Hvor kan han da være? Hvad? Er det surtæer? Nej. Hvor kan han så være henne? Nu prøver vi elefant. Hej elefant. Har du set Oscar? Ja, det har jeg. Nå, hvor henne? Er han dernede? Prøver vi at tage Stormorvov. Og så tager vi Bamsebjørn. Ej, og der er Oscar. Hvad? Er det ikke Oscar, der ligger der? Nej. Hvem er det så? Lillebror. Er det lillebror, der ligger der? Nå. Hey, du er godt nok svær at finde. Hvor har du gemt dig henne, Oscar? Hernede. Lå du lige hernede? Ja. Hey, det var så svært at finde dig, Oscar. Det er fordi, du havde gemt dig. Far var ved at gå igen. Far kunne slet ikke finde dig. Det er fordi, du havde gemt dig. Ja. Ja. Skal du ned og sove? Hvad kan man? Få mig mere? Ja, jeg finder dig lige om lidt, ikke? Ej, er du nu væk igen? Oscar, hvor er du henne? Var det Oscar, der sagde noget? Er det Oscar, der siger noget?